Laurø Smedje. Der har i mere end 150 år været smedje i den nuværende bygning. Smedeværvet kan endda spores helt tilbage til 1600-tallet i byen Laurø, lidt nord for Helsinge. Niels Mathiasen og siden sønnen Peter Martin Mathiasen drev smedjen frem til 1923, hvor sidstnævnte solgte den til Jørgen Lauritz Nielsen. Dengang omfattede ejendommen foruden smedjen en firlænget gård delvis i bindingsværk. Lauritz Nielsen nedrev de 3 udlænger, så kun stuehuset stod tilbage sammen med smedjen. Samtidig med nedrivningen blev smedjen bygget større og fik sit nuværende udseende. Ved siden af Laurø Smedje lå indtil omkring 1978 Laurø Købmanden, og både smeden og købmanden havde et fortræffeligt samarbejde. Når bonden var hos smeden for at få skoet hesten, handlede han ind hos købmanden imens. Lauritz Nielsen døde i 1980, hvorefter Helsinge Kommune købte smedjen af enken. Værkstedet står uforandret, og er i dag et arbejdende museum, hvor der atter smedes på udvalgte dage i sæsonen. Ligesom mange skoleklasser besøger det arbejdende værksted og lærer om det gamle håndværk og om skoning af heste. Gribskov Kommune og Holbo Herreds Kulturhistoriske Center står sammen med pensionerede smede fra Dansk Metal bag dette spændende og lærerige initiativ, der gør lokalhistorien levende og nærværende. Resultatet af denne lille fikse souvenirhestesko, som har et lille ekstra twist på lappen, så den er velegnet som kapselåbner. Vi går ud i blæsten igen og siger tak for besøget. Det har været rigtig interessant.